Velkommen til. Mit navn det er Rasmus, og jeg er bestyrer her i Aarhus. Det er sådan, jeg bliver tit spurgt om, hvordan er det, man bruger de her forskellige hårsmykker, vi har. Og jeg må, som I nok kan se, så er det ikke lige det, jeg gør allermest i. Men heldigvis så har jeg Rebecca, som lige vil hjælpe med at lave en lille guidevideo til jer. Så se med her. Hej, mit navn er Rebecca, og i dag skal jeg vise jer, hvordan man bruger sådan en ukam nede for hånden på ringen. En ukam er det absolut simpelste, man kan sætte sit hår med. Man samler bare sit hår, snor det rundt og stikker ukammen igennem. Sådan.